sig i. Sådan. Det kan du sagtens. Ikke nok. Arbejde. På den venstre arm ud, så hakker du stille og roligt. Tryk hans hoved ned. Præcis. Det er ikke noget, det der. No upkicks. Fortsæt. Så dykker du. Rigtig godt. Vend rundt. Sådan. Fortsæt. Op og stå. Sådan, Jørgen. Isoler en arm nu. Hav med benene. Få hug nu, Jørgen. Få benet ud, Jørgen. Sådan. Vi er næsten ude, Jørgen. Kom nu. Nu bruger du din styrke. Når du er klar, så bruger du din styrke. Eksplosivt nu. Rigtig godt. Sikre de arme nu, Jørgen. Så klatter du med benene. Flot, Joachim. Godt. Arbejd på vendingen. På hans højre side, Joachim. Arbejd på vendingen. Rigtig godt, det der, Joachim. Bliv ved med at arbejde med de ben. Tro ham. Sådan. Tag underhuggen. Rejs dig op, når du kan, Joachim. Spark skinnebenene væk, Joachim. Kom nu, du bliver nødt til at være aktiv. Skinnebenene væk. Der er ingen aktivitet. Spark skinnebenet væk, Joachim. Rigtig godt, det der, Joachim. Vend ind i ham, sådan. Fortsæt rundt. Driv frem, Joachim. Sådan. Sæt op og hak, Joachim. Tryk hans hoved ned, og så sætter du dig op, så hakker du. Stille og roligt. Sådan. Få den arm ud, så hakker du. Arm ud, ja, præcis. Få den arm ud. Præcis. Sådan, hak nu. Sådan, bare lige der. Hak på indersiden. Kom nu. Små slag til ansigtet, Jørgen. Ja, ned med hoften. Smukt, Jørgen. Fantastisk. Rigtig godt arbejde. Få den. Du har 2 minutter, Jørgen. 2 minutter. Masser. Knæet op med det samme. Slide ind til mount. Du har den, Joachim. Sæt knæet op, Joachim. Tag lige om bælge nu, Joachim. Sådan. Bare arbejde med det ben. Sådan. Små. Rigtig godt, Joachim. Yes. Husk, Joachim.